Det er en ret nice lejlighed, jeg har her. Tak, men jeg har faktisk aldrig prøvet at være alene hjemme før. Ja, sygt. Vi har hele lejligheden for os selv, jo. Ja, fuck, vi skal til. Wow. Hvor var det, den der lyd kom fra? Ja. Det er jo tydeligt at se, at der er ånder til stede. Så vi må hellere kommunikere med dem. Det er tydeligt, at den prøver at fortælle os noget. Hvad? Kære ånd. Hvorfor du valgt at hjemsøge denne uskyldige dreng? Den er rasende. Så. 5.000 kroner. Okay. Har du hørt ånder, eller hvad? Oi! Det er tydeligt, at den, prøver at fortælle os noget. Prøver at fortælle os noget. Nej, men... Prøver at fortælle os noget. Fuck.